Jeg er her i Jens Christian Lægsgaard og har firmaet NVI Maskinfabrik. Vi er en lille maskinfabrik og har en ansat på deltid. For 3 år siden der købte jeg en lille UR-robot, som jeg skulle ud til rejsning. Ja, i starten der var jeg lidt spændt på, hvor besværligt det var at programmere sådan en robot. Jeg har haft en gammel programmeret robot før. Og så har jeg læst og hørt en del om UR-robotten, det skulle være rigtig nemt at programmere. Og det har jeg så fundet ud af hjernen også. Det tager ikke ret mange timer at lære. Bare det, at man får en ensartet kvalitet, det er man kun glad for.